Grunden til, at Bergen kaster op, er fordi der er en bakterie eller en virus, der er trængt igennem hans immunforsvar. Lifesocks. Kroppen er konstant udsat for forskellige bakterier, der kan gøre en syg, hvis de kommer ind i kroppen. Derfor har kroppen nogle forskellige forsvarsmekanismer, som skal sørge for, at det ikke sker. Et eksempel på det er huden, som er en bakterietæt barriere, der sørger for, at bakterierne ikke kommer ind i kroppen. Hvis bakterierne kommer ind, bliver de hurtigt dræbt af lymfocytter og makrofager, som er hvide blodlegemer og i kroppens lymfesystem. Makrofager æder bakterier ved, at den omslutter den med sin fangearm og trækker den ind i sig, hvor den overhælder den med enzymer, og den så fordøjer bakterien, så bakterien bliver dræbt. Lymfocytter de afgiver, når de genkender en sygdom, sygdomsbekæmpende kemikalier, som også kaldes antistoffer, og de er rettet mod bestemte smitstoffer. Antistoffer de ødelægger ikke smitstofferne, men de sætter sig derimod på dem og markerer dem, så makrofagerne de kan komme og æde dem. I kroppen findes der millioner af hvide blodlegemer, som hver især kan huske de forskellige smitstoffer. Det er det samme med en vaccination, men så sprøjter man sygdommen ind i kroppen, så de hvide blodlegemer, så de er klar på sygdommen, så de er klar til at nedbryde sygdommen, de er forberedt på sygdommen, sådan ligesom, så man ikke, ligesom hvis du bliver syg af en virus, og så skal din krop ikke kender den virusen, så skal din krop til at lave antistoffer til at nedbryde virusen, men nu er den så klar på virusen, fordi du har fået en indsprøjtning, en vaccine. Yes. Smitstoffer, som også kaldes patogener, er levende mikroorganismer, som gør os syge. Smitstoffer omfatter blandt andet de viruser, der giver os influenza og forkølelse, og de bakterier, der giver os dårlig mave. Kropstemperaturen ligger normalt på 37 grader, men den stiger, hvis man bliver smittet med vira eller bakterier. Grunden til, at den stiger, det er fordi kroppen den bekæmper infektionen. Og det gør kroppen simpelthen fordi smitstoffer ikke kan formere eller sprede sig ved højere temperaturer. Det kaldes feber. Ja. Man gør for at opbygge og bevare et stærkt immunforsvar. Når vi bliver stresset, udskiller vores binyre hormonet kortisol. Selvom den rette mængde kortisol hjælper eller er godt for kroppen, i det for eksempel er med til at holde på inflammationer i skak, kan få store for hyppige mængder af skadelige for immunforsvaret. Søvn. Søvn er noget af det vigtigste for et immunforsvar. Når vi sover, forstærker vi og genoplader vi vores immunforsvar. Selvom hvis man nu mister blot en enkelt nats søvn, kan det være svække dit immunforsvar markant. Man skal helst spise nærende mad, immunstyrkende mad, fødevarer, økologisk frugt, grønt, æg, kød, fisk. Og man kan skylle alt sammen ned med et godt glas vand. Hvis man spiser det 80% af tiden, så vil man få et rigtig godt helbred og modstå sygdommen. Noget af det vigtigste for immunforsvaret er D-vitamin, som vi kan se her. Yes. Og D-vitamin er noget af det vigtigste, fordi de såkaldte dræber T-celler, som immunforsvaret eksempelvis bruger til at bekæmpe bakterier, virus, kræft med, har man fundet ud af, at dræber T-cellerne ikke har en funktion, eller ikke kan virke uden D-vitamin. Og D-vitamin kan man få via solen hjælper ens krop med at producere D-vitamin, men det er en vital faktor for et godt immunsystem, solen. Men man skal heller ikke overdrive og blive solforbrændt, og da det skader immunforsvaret. Helst undgå usunde fødevarer. Sukker og overforarbejdet fødevarer er noget af immunforsvarets værste fjender. En enkelt spiseskefuld sukker undertrykker immunforsvaret op til 4 timer. Ligesom et stykke chokolade en gang imellem er okay, men man skal bare sørge for 80% af det, man spiser, bidrager til at opbygge et godt helbred. Yes. Træning er en rigtig god ting for immunforsvaret. Det er godt for alle dele af kroppen. Regelmæssig træning, altså kombinering af styrke og kondition, løsner stress og giver dig en bedre nattesøvn. Og man skal også sørge for at give sig selv tid til at komme over træning, så man ikke sådan overtræner og belaster sin krop, fordi det skader også sit immunforsvar. I nabolande tilsætter man faktisk D-vitamin i mælken, men det tøver vi lidt med her i Danmark, så jeg vil anbefale 1 tablet D-vitamin om dagen, og den ser sådan her ud. Som I kan se. Undgå cigaretter og begrænse sit alkoholforbrug,
fordi cigaretrøg er mættet med toksiske kemikalier, der for de flestes vedkommende har en dårlig eller negativ virkning på immunforsvaret. Altså, man mener, at alkoholindtag indvirker på flere af kroppens forsvarsmuligheder, og det forbindes med visse typer af kræft og infektioner. Yes. Hey. At vaske hænder. Mange bakterier overføres via hudkontakt med inficerede individer eller objekter. Ved at vaske hænder efter toiletbesøg eller inden man sætter sig til bord, skal man markant reducere ens eksponering for skadelige bakterier. Dermed reducerer man sin risiko for at blive syg, hvis ens immunforsvar er lidt svækket, og man reducerer risikoen for at stresse immunforsvaret optage dets kapacitet. Renlighed er også en rigtig vigtig ting. En af de vigtigste ting i forhold til at opbygge et sundt immunforsvar er at træne det. Ved ikke at være så hysterisk over for sine små børn, træner man deres immunforsvar, så det ikke reagerer på falske fjender, som for eksempel pollen om foråret. Man kan kende forskel på egentlige fjender og fremmede, men uskadelige organismer. Man skal helst undgå forurening af giftige kemikalier. Forurening er en af hovedårsagerne til dårligt immunforsvar. Desværre findes toksiske kemikalier i dag overalt omkring os. Man skal sørge for at holde sig velinformeret, for at kende, hvad du skal købe ude og hjemme, og man skal helst ikke købe toksiske husholdningsmidler. Og man skal bruge så vidt muligt kropsplejemidler som for eksempel Green People. Immunforsvaret består af to komponenter. Det medfødte naturlige immunforsvar og det adaptive erhvervede immunforsvar. Det medfødte immunforsvar virker mod alt det, der er fremmed for kroppen, og alle de viruser og bakterier, vi ikke har haft inde i kroppen før. Det medfødte immunforsvar skelner ikke imellem de forskellige sygdomsfremkaldende organismer. Det medfødte immunforsvar består af fysiske ting såsom hud og hår og muligheden for temperaturændringer i kroppen. Det adaptive immunforsvar er den del af immunforsvaret, der reagerer med næsten alle fremmede organismer, når de kommer ind i kroppen. Det er også den del af immunforsvaret, der husker, hvordan de fremmede organismer ser ud, så når de først har set dem en gang, vil de kunne bekæmpe dem effektivt igen. Det adaptive immunforsvar afhænger af, hvilke antigener immunforsvaret er blevet udsat for, og derfor er det forskelligt fra person til person. Det adaptive immunforsvar består af lymfocytter og antigenpræsterende celler, som er celler, der kan aktivere lymfocytterne. Lymfocytter bliver dannet ved hæmatopoiese inde i knoglemarven, ligesom alle blodets celler gør. Her bliver alle celler dannet ud fra en stamcelle, som så deler sig i to forskellige grene: lymfoide og myeloide. De vigtigste celler i immunforsvaret er B- og T-cellerne, som udgør den cellulære del i det adaptive immunforsvar. De antistoffer, som disse celler producerer, udgør den humorale del af immunforsvaret. Samtidig udskilles der en konstant række kemiske stoffer for at dræbe bakterierne. Hvis man slår sig eller andet, bliver området rødt og varmt. Cellerne i blodet kan så dræbe de invaderende bakterier ved fagocytose. Alt dette kaldes sammen inflammatorisk respons. De første celler, der møder de invaderende organismer, er makrofagerne. Det, der som sådan sker i immunforsvaret, når en fremmed bakterie eller virus kommer ind i din krop, det er, at først så kommer T-hjælpecellerne, som også er en hvid blodlegeme, sådan en bestemt gruppe af dem. Og de modtager så koder om antigenet, og antigenet det er så smittestoffernes koder. Og så danner de, altså T-hjælpecellerne, de danner det øvrige forsvar. Så får B-cellerne besked, og de begynder så at danne antistoffer i tusindvis. Antistofferne de nedkæmper så bakterien eller virusen, og det bliver så et let job for makrofagen at æde dem. Og samtidig med det så dannes huskecellerne, som er de hvide blodlegemer, der kan huske sygdommen. Så ligesom en vaccine, ligesom Bergen sagde, at de husker sygdommen. De gemmer koden til det her antigen, og det gør så, at næste gang vi møder det her antigen, så vil kroppen være hurtigere til at danne de her antistoffer, og så vil vi ikke være syge lige så lang tid eller lige så syge. Selvfølgelig så kan for eksempel en virus, en forkølelse, den kan godt skifte sådan udseende. Altså den kan skifte sådan kode, antigen. Så det vil være svært for nogle af de hvide blodlegemer at huske det, og man vil så blive forkølet alligevel, fordi det er en anden slags forkølelse.
Lymfesystemet det er et netværk af kar og knuder, som vi har i hele kroppen. Og det er her, som B-cellerne de går til. Og B-cellerne var dem, der fik besked at producere antistoffer. En virus kan også overtage vores celler i kroppen, og så formere sig inden dem, udvikle sig. Og her kommer T-dræbercellerne så, og dræber værtscellen, altså den virusen har været inde i og udvikle sig i, og så dræber de også selve virusen. De hæmmende T-celler, det er så dem, som afslutter kampen.